Hej smukke dig. Jeg hedder Rikke Loa Holm. Jeg er clairvoyant healer og spirituel vejleder. Og i dag der er det torsdag, og normalt der plejer jeg at have min brevkasse for Twin Flames. Den har jeg lavet lidt om på. Så i stedet for brevkassen, så bliver det temaer om Twin Flames. Om det at vende tilbage til din helhed. Hvad vil det sige at komme hjem i din helhed? Og vende tilbage til dine rødder. Det vil også handle om at leve et liv i flow, kærlighed, rigdom, overflod og lethed på alle planer. Jeg vil utrolig gerne modtage mails fra dig. Hvis der er nogle emner, som du kunne tænke dig, at jeg tager op hver uge i min videoblog, så er du meget velkommen til at skrive til mig med emner, jeg kan tage op. Og i dag, der har jeg lyst til at snakke om det her med, hvor længe må du føle dig lykkelig? Hvor længe må du gerne være en succes? Fordi det, der er rigtig interessant, det er, at når vi oplever glæde, succes, noget der er fedt, så er det sådan, så kan der gå meget få minutter, før at sindet, dine tanker, dit system begynder at finde på noget, kan være et helt andet emne, men finder på noget, hvorpå du er helt væk fra den lykkefølelse, du lige havde for 5 minutter siden. Der går ikke særlig lang tid, før at der kommer noget negativt på banen. Hvor du lige pludselig kan opleve, at du var glad og lykkelig og følte dig som en succes, og det var det vildeste, til at så kan der gå 5 minutter, og så er det fyldt med frygt, bekymret over et eller andet. Det er sådan, vores sind arbejder. Så spørgsmålet til dig i dag, det er, må du være en succes? Må du være lykkelig? Må du drømme? Og må du åbne op for det, din sjæl kalder på? For det, din sjæl kalder på, det er oftest noget, som ikke er her endnu. Det er oftest noget helt vidunderligt, den fortæller dig, som er på vej. Men fornægter du det og siger, nej, okay, nu må jeg også lige slappe lidt af, for det er sådan sindet arbejder, så betyder det også, at du ikke er åben og modtagelig for, at det kan ske. På et tidspunkt, hvor jeg ikke havde haft den sådan største succes med kærlighed, og jeg synes ikke rigtigt, det kørte for mig med hensyn til mænd, og sådan, så havde jeg en rigtig dejlig samtale med en af mine gode venner, hvor han spørger mig om, jamen tillader du dig aldrig at gå ud i, altså køre tankerne ud i det gode, i det lækre, i nydelsen. Og det måtte jeg jo give ham ret i, at det tillod jeg mig faktisk ikke. Og der skulle gå rigtig lang tid før, at jeg fandt ud af, at det er jo det, livet handler om. Det livet handler om, det er at trække mere og mere ind af, hvad jeg tillader mig af lykke og af glæde og af succes og af rigdom, overflod og lidt og kærlighed. For hvis jeg ikke kan tillade mig det i mit tankesystem, i mit energifelt, jamen så kommer det heller ikke til mig. Fordi vi er fyldt med energi, vi er energi. Og energi, det resonerer med anden energi. Ligesom en magnet tiltrækker vi det, vi selv er. Så hvis du ikke kan tillade dig at tænke store tanker omkring dig selv, eller hvis du ikke kan tillade dig at nyde de dejlige oplevelser, du har, så bliver der også meget mere træt for, at de dejlige oplevelser kan komme igennem. Så det du kan gøre, det er, når det er, du oplever en dejlig ting. Det kan være, at du har foræret dig selv en gave. Jeg kender i hvert fald alt for godt det her med at være ude og købe noget nyt tøj til mig selv. Og det der så sker efter måske meget
kort tid, eller det der skete, da jeg var der i mit liv, det var, at så begyndte jeg at tænke i, at det var nok også lidt for dyrt, jeg har nok brugt lidt for mange penge, og det skulle jeg ikke have gjort, og så videre. Og det betød så, at den glæde ved at forære mig selv en gave, købe noget til mig selv, og forkæle mig selv, den blev fuldstændig totalt og aldeles spoleret af mig selv. Og det du kan gøre for at trække mere af det her ind i dine tanker, så du kan være en succes, ikke bare i 2 minutter ad gangen eller en halv time ad gangen. Det er ligesom en muskel, du skal træne. Det er at tillade dig at begynde at iagttage, hvad er det, der sker. Jeg kan jo ikke sige ja til noget på den ene side, og så går der lidt, og så siger jeg nej igen til mig selv på den anden side. Så prøv en gang at være opmærksom på, hvor længe i løbet af en dag du må være en succes. Prøv at se, om du kan udvide det her felt, hvor du tillader dig storheden, tillader dig at tænke de vildeste kærlighedsoplevelser, som du har lyst til at tiltrække. Tillad dig at tænke på det. Tillad dig at være det. Luk så meget ind af det som overhovedet muligt i din hverdag. For det er meningen. Det er så meningen. Du er nydelse. Du er kærlighed. Du har aldrig været andet. Så åbn op for det inde i dig. Åbn op for det, der kommer indefra. Det er det, du kan være navigere efter. Ikke den ydre verden, som stadig er i mega kaos. Det er dig, smukke dig. Hvad bor der i dig af glæde og i sjov og i leg og i kærlighed og i lethed og i flow og alt det lækre? Du må godt. Så udvid det her. Udvid det sådan, så du tiltrækker mere af det. Så du tillader dig selv noget mere af det. Jeg ønsker dig en vidunderlig dejlig dag i dag. Og jeg håber for dig, at du tillader dig selv at være glad i længere tid ad gangen. Det er i hvert fald fuldstændig meningen. Kan du have en rigtig vidunderlig og fantastisk dag. Tusind tak for dig. Hej.